Die Ente habe ich nicht. Ja, goddag. Det her er et foredrag, jeg holdt inden for GoTo for noget tid siden, som handler om katastrofer, som er fuldt uforudsigelige. Og så skulle man jo mene, at man kunne gøre noget af det. Polsag. En integreret IT-system til politiet. Man startede i år 2006. Det skulle koste 21 millioner euro. Jeg har lavet det her i euro, fordi det var et internationalt publikum. Og det skulle være færdigt i 2009. Og det lyder, det er meget fornuftigt. Bortset fra, at man gik i pilottest i 2010 i Danmarks mindste politikreds, havde de performanceproblemer. Og man droppede hele projektet i 2010. Med 1 milliard kroner. Det kan man så slås om i søg- og handelsretten, hvor mange af dem man kan få tilbage, og der er ikke gået indad og mere. Det er ikke særlig imponerende klaret som rent projektmæssigt. 100% tidsmæssigt overløb, 200% budgetmæssigt overløb, og minus 100% af produktivitetsmæssigt. Kost ingen velbit. IC4-toget, det er sådan set samme historie. Man laver en kontrakt i år 2000. Alle togene skal være trafik 4 år senere. Og en rimelig pris på 660 millioner euro for flytidstog. Det har sådan set været god forretning. Lige nu er togene stadigvæk ikke godkendt til fuld drift. Oprindeligt var det meningen, at man skulle kunne koble 4 IC4-tog til sammen. Det kommer man formodentlig aldrig nogensinde til. Det giver for meget trafik på den bus, der rammer ned igennem toget, hvis man har 4 togsæt til at stå og snakke sammen. Det er heller ikke helt indlysende, at man faktisk kan køre trafikken 4 togsæt i Danmark. Af forskellige årsager. Vi har nogle tunnel også. Det er stadig en ikke ordentligt forklaret mangel på bremseeffektivitet. Nej, det er superladet rapport. Men der er 2 begivenheder, de er ikke forklaret nu. Prisen, det er temmelig tricky efterhånden, for det er med mere kreativ bogføring. Der er lavet en masse aftaler, ekstra aftaler, rabataftaler og pisse. Der har været en meget stor omkostning ved at lege andre tog, mens vi ikke har haft IC4. Og det er også svært at afgøre funktionaliteten på en fornuftig måde. Altså toget eksisterer, toget kan køre, der kan være passager med, men der er sådan nogle ting som, hvad er komfortniveauet? Og kan de køre præcis i forhold til køreplanen? Er man nødt til at lave en mere løs køreplan på IC4 med sådan noget? Men sådan slag på tasken, og det fik jeg ret til, at vi har en eksperimentaldrift nu mellem Aarhus og Esbjerg. Formodentlig kommer der en eller anden form for limited, egentlig drift med IC4-togene i 2013. Omkostningerne har vi til gengæld en pris på, det har kostet 1,2 milliarder euro, at der godt blev dobbelt af, hvad det kommer fra Folketinget. Og funktionaliteten er i hvert fald mindre, end man havde på vind, så meget står klart. Men hvor meget mindre vil jeg helst ikke prøve på at se den. En talfaktor på. Den vil sige signifikant mindre i hvert fald. Den er væsentligt mindre. Den er klart mindre. Alene det, at man ikke kan køre med de 4 samtrykkoblede togsæt. Men der er også andre ting. Togene er tungere, end de skulle have været, og akkurat langsommere, end de skulle. Og det vil sige, at det er svært at få dem sparket ud af stationerne hurtigt. Altså toget er ikke hurtigt nok til at køre på Svendborgbanen. Det tager for lang tid at stoppe og starte. Så man kan ikke holde køreplanen på Svendborgbanen med IC4-tog. Det er også også nogle dørlukninger, som vi husker. Jamen det er både dørlukning og alt muligt andet. Toget er simpelthen langsomt. Og topfarten er jo ikke særlig imponerende. Og man kan ikke rigtig komme hen. Altså i Danmark har vi så mange stationer at stoppe så tæt, at tophastigheden er ligegyldig. Altså hvis der er mange, der siger, at vi skal have hurtigt tog, vi skal køre 300 km i timen på København, Aarhus. Det vil spare 8 minutter. Der er 3 steder, hvor man næsten kan få nålen op, inden man skal til at bremse på en station. Man kan ikke fise fast gennem en station 300 km i timen i Danmark. Så det er start og stop, synes jeg til det. Men som projekt, altså vi er 200-300% over tid, vi er i hvert fald 160% over budget, mindst. Og kvaliteten ligger et eller andet sted under halv, vil jeg sige. Rejsekortet, det koster 25 millioner euro mere om året end papirbilletter over de næste 15 år. Hvert år. Det svarer til at aflønne 1800 buschauffører. Så vi har 530.000 af dem. Digital tinglysning.
Da jeg holdt det her foredrag, hvor der en med, som havde været med til at lave digitale ting, men han mente ikke, det var en fiasko, for det virkede jo nu. Så sagde jeg, så har du muligvis ikke samme definition af fiasko. Så havde man undervisningsministeriet lavet et system for at sammenligne gymnasier og gymnasieskoler, som de skrottede efter 6 år og 36 millioner kroner. Der er aldrig nogen, der kunne fortælle, hvem der skulle sammenligne gymnasier for, eller hvorfor man skulle sammenligne gymnasier. Det er Mars, som var militærets indkøbssystem. Det har de meget morskab af i militæret. Ikke meget navn, hvad er gavn. Og vi er på vej med det. Vi har det næste par stykker i vej. Skat er på vej med en kravspecifikation på 9.000 sider. Eksklusivt tilhørende lovmateriale, som man bare henviser til. Elektroniske patientjournaler er vi nu kommet ned på at have 6 systemer. 5 regioner og så et ekstra backup. Jeg ved ikke, om det er det er tredje iteration af elektroniske patientjournalsystemer, vi laver i øjeblikket. Der er ikke nogen, der har turet regnet ud, at de første 2 iterationer har kostet. Eller har de også har de ikke været villige til. Vi langt når for 10 milliarder kroner på det her tidspunkt. Det er helt sikkert. Og vi har stadig ikke noget udlæg. Jeg snakkede så med en fyr, der sidder inde på, på Serum Instituttet. Der er sket det, at der faktisk er sket noget sjovt. Der er faktisk indskrevet en IT-arkitektur-funktion for sundhedsvæsenet i en lovændring på et år siden. Og de har magt. De kan gå ud og sige, nej, sådan skal arkitekturen ikke sidde. Her er det dokument, der siger, hvordan arkitekturen skal være at gøre. Og det har de sådan ikke helt fundet ud af, at vi skal bruge til endnu, men de er begyndt at stramme. Men der var en sag med fejlmedicin i København for nylig, hvor 100 af nogle patienter havde produceret medicin. Det er fordi, i det centrale lægemiddelregister, der registrerer man kun i magnetet. Og så har man et felt, der siger noget om mængden. Og der kan for eksempel stå 50 mikrogram per tablet, eller 500 milligram per tube, eller et eller andet. Men det er ikke et felt, man kan behandle numerisk. Så hvis man for eksempel skal sige, oh, vi har ikke flere af dem her på lager, vi skal tage nogle andre, så skal farmaceuten stå og lave hovedregning for at finde ud af, hvad nogle andre så skal være. Man kan ikke, der er ikke sådan nogen, der siger, lad os bruge SI-enheder på det her felt. Og det er sandsynligvis det, der er den bagvedliggende årsag til, at man fejlmedicinerede. Der var nogle ting, der gik galt mellem de to register, som ikke havde opgivet. Hvis man er kompetent, så får man i gennemsnit et bedre resultat, end man forventer. Og hvis man er inkompetent, så får man i gennemsnit et ringere resultat. Det er sådan helt fundamentalt, hvordan de to problemer virker. Og så er der kommet det her pragtfulde stykke forskning, som siger, at det tror de inkompetente ikke på. Og det, jamen jeg synes i og for sig, at der burde ligge en medicinpris, en Nobelpris i medicin, for det der resultat. Fordi det er nok det mest banebrydende resultat, der er kommet i nyere tid. Det, som får størst mulige konsekvenser inden for medicin, altså helbredet kræft eller Alzheimer's, rent meget røv. Det der, det siger, hvorfor vores samfund ikke virker inden for medicin. Ikke? Det er meget svært at komme ud med en konklusion på, at vi er fuldstændig IT-analfabeter, når det kommer til offentlig anvendelse af IT i Danmark. Og når jeg siger offentlig anvendelse, så er det fordi, at de private virksomheder er meget bedre til at finde et hul ude i baghaven og grave skandalerne ned. Men der sker lige så store skandaler i det private. Jeg hører om nogle af dem en gang imellem, og det er ikke væsentligt bedre. Der er banksystemer, man arbejder på i overvis, og så pludselig så eksisterer projektet slet ikke mere. Fra den ene dag til den anden. Bare ikke mere. De store og faste artikler i firmabladet om, at nu kommer det store lys, det bliver der bare. Så er projektet ikke eksisteret mere. Så er det til at se. Måden det her sker på igen og igen, det er, at man sætter sig et mål. Og desværre er målet oftest, at vi skal spare penge. Vi skal rationalisere den offentlige sektor. Så vi skal spare 7% på den offentlige sektor ved hjælp af IT. Og det virker ikke. Og det er det aldrig gjort, og det kommer der aldrig til. Sådan bruger man IT. Og så har vi det her friske eksempel, som gik mig helt op i det rødfelt. Nemlig, vi har folkeafstemninger her i landet. Og så laver vi et mål for det. Vi synes, de er for dyre.
Vi kan også spare penge. Handicappede har ikke nødvendigvis hemmelige valg. De skal muligvis en til at sætte krydset for sig. Enten fordi de ikke kan se, eller ikke kan læse, eller hvad nu. Det vil jeg godt forbedre på. Så er det her med, at de unge mennesker er ikke så interesserede i vores folkeliv. Og det kan være, at vi bruger computer, selvfølgelig. Så er der et problem med at skabe mandskab til alle valgstederne. Det viser sig så, at det primære problem er, at man ikke har spurgt nogen om i besiddet. Men der er et problem, så hvis vi kan klare os med mindre mandskab, så vil vi gerne det. Og så er der spørgsmål om, hvor mange ugyldige stemmer er det, vi har. Der var sådan et meme her ved det seneste valg, at det kun var 8.800 stemmer, der skilte de to blokke ad, og der var 11.000 ugyldige stemmer. Så det kunne godt være, at vi fik den forkerte regering, hvis man... Når man så graver ned i detaljen, så passer det faktisk overhovedet ikke. Der er ikke skyggen af tvivl om, at det var den rigtige regering, der blev valgt, fordi de der 11.000 ugyldige stemmer, der er ret mange af dem, som gjorde det helt klart, at de ikke stemmer på nogen af de to partifarver, for eksempel. Vi opgør ikke, hvor mange der har stemt fra Anders Andersen, Mikkel Maus og den slags ting i Danmark, men det kunne være sjovt, hvis man gjorde. Og der er forskellige andre. Men så siger man, hvordan kan vi opnå en bedre folkehjælp? Vi fylder computere på, ikke? En dansk folkeafstemning består af tre faser. Der er en fuldstændig transparent og åben fase, som går ud på, at der skal laves stemmekort og stemme med sedler og finde ud af, hvem der må stille op og kandidatlister og pisse lort. Og der skal sendes stemmekort. Og så er der tre meter, som er tophemmelige, fra det øjeblik, man afleverer sig stemmekort på sin stemmeseddel, går man over bag bordet, sætter sit kryds og fylder den i stemmekort. Det er totalt hemmeligt. Der er ingen, der ved, om jeg har skrevet Anders And, der er ingen, der ved, om jeg har krydset på, der er heller ikke nogen, der skal vide det. Heller ikke min kone, heller ikke min syg. Det er tophemmeligt. Til den der arbejdsdag derinde, der kom jeg til at sidde ved bord sammen med en fyr, som var forsket i valg. Han fortalte, at man havde undersøgt i Fredericia, dengang vi fik hemmelige valg i Danmark. I gamle dage, der blev resultatet slået op, hvem der havde stemt på hvad bagefter. Og det var simpelthen et gennembrud for arbejderbevægelsen i Danmark. Det kunne man simpelthen se, da vi fik hemmelige valg, så blev Socialdemokraterne pludselig valgt ind i Fredericia. Fordi nu tog, og der, man kunne simpelthen se, at arbejderne nu tog de stemme på Socialdemokraterne, havde de ikke tur før, fordi så havde chefen været henne. Ja, så der er en god grund til at have hemmelige valg, det skal man ikke lave sådan på. Og så bagefter, så har vi en fuldstændig transparent proces, hvor vi hælder stemmeurnerne ud og tæller stemmerne. Vi har nogle af verdens bedste valg. Når man går ud og undersøger, hvad folk synes om folketingsvalg, når man spørger befolkningen bredt, tror du på, at vores folketingsvalg eller vores folkeafstemninger er korrekt talt op? Tror du, at de tal, der blev offentliggjort, afspejler, hvad folk faktisk har sat af krydser? Tror du, folk sætter krydset, hvor de selv vil? Så ligger Danmark helt i top. Det gør vores valgdeltagelse også. Vi har nogle af de bedste folkeafstemninger, der findes i verden. Vi har også nogle af de billigste. Det koster 10 kroner per borger per år. Det er omkostningen ved vores valg. Vi har i gennemsnit et valg hver anden år. Jeg er sikker på, at der er utrolig mange amerikanere, der gerne vil betale $2 om året for at få færre folkeafstemning. Men det er altså... det er det, vi prøver på at forbedre. Det her, det er et sæt slides, som en dame fra Aarhus Kommune præsenterede. Aarhus Kommune er en af dem, der har skubbet på for at få lov til at lave elektronisk valg. Meget hårdt. Det her, det er de slides, hun præsenterede. Det her, det er ikke et billede af en stemmeseddel med brænder, for det må man jo ikke. Det er bare et billede af et stykke papir. Men de vil gerne af med papir. Og det handler selvfølgelig om det gode valg. Jeg har ingen idé om, hvad det er for en statue, der er bagved. Jeg ville ikke blive forbavset, hvis den stod et sted i Aarhus. Og der er selvfølgelig et spørgsmål om handicappedes adgang til at kunne stemme. Der er et valgt spørgsmål. Den kører vi. Og det er selvfølgelig meget morsomt, at man har vælger, der er kortere end stemmesiden. Jeg er ikke sikker på, at jeg kan stemme der kommer, for jeg hedder computer, og han vil også være mindre end computer. Så er vi folk, der ikke bryder sig om politik. Jeg er ikke sikker på,
at det ville hjælpe at have et elektronisk valgsystem, hvor man kunne fratage dem muligheden for at stemme på Candice. Så har vi den her ungdom, som ikke interesserer sig for demokrati. Og det er det her billede, der fik mig til at konkludere, at det, hun har brugt penge på et eller andet stokfotobureau, for det her det er ikke et dansk billede. Men det er også et modelfoto. Jeg har aldrig set en punker med så perfekt makeup. Og så vil politikerne også gerne have fintællingens resultater hurtigere. Helst med det samme. Så de ikke skal gå og vente 2 dage på, hvorfor det nu bliver. Og det er sådan, ligesom for at prøve at sætte en båd i vandet og prøve at lave nogle ekstra. Og det var det. Det er beslutningsgrundlaget. Så jeg prøver på at finde ud af, hvor meget de har tænkt sig at bruge på det. Jeg er et sted med, ja, det blev nu ikke ud. Så okay, mere eller mindre end 1 million. Ej, det blev mere end 1 million. Nå, okay, mere eller mindre end 100 millioner. Ej, det blev nok mindre end 100 millioner. Om vi kunne komme tættere på? Nej. Okay. Der er simpelthen ikke nogen business case. Der er ikke skyggen af en business case. Der er ikke noget numerisk resultat, der underbygger nogen af påstandene. Det eneste, der faktisk kunne dokumenteres som et egentligt problem, det er for eksempel, at blinde ikke kan slippe. Se, mens kan jeg nogen til. Der var ikke rigtig andre ting, der hængte fast den dag, som problemer, der skulle løses. Jeg har sådan en teori, som jeg har gået og tænkt på efterfølgende, og det er, at når man sidder i Aarhus Kommune som ansvarlig for folkeafstemningen, så hører man jo om, at nu har man rationaliseret nede i borgerbetjeningen. De har fået computer og touchskærm og sådan ting. Og skolerne har fået sådan et elektronisk indberetningssystem. Og så sidder man der med sit eget job og bestiller papir og blyanter. Og så kan man ganske godt føle sig en smule forbigået, sådan rent teknologisk. At når alle de andre, når det er meget bedre end alle de andre afdelinger, de får computer, så må vi også kunne gøre det med bedre med computer. Jeg kunne godt forestille mig, at der er lidt af det i det også. At det kan da ikke passe, at vi ikke skal bruge computer her, når vi gør det andre steder. Det, der så var lidt sjovt ved, det var, at der er jo nogen, man har fået det elektroniske valgliste, for eksempel, hvor der står en stregkode på valgkortet nogle steder. Og så bare en stregkode læser henover, og så computerdatabase færdig af. Og det betyder, at man ikke behøver at gå hen til det samme valgbord. Og de fleste af os skal jo hen til valgbord nummer 2 eller valgbord nummer 2 osv. Det behøver, der kommer man bare hen til det på købekort. Og det har jo overrasket dem lidt, at de skulle bruge større bemænding til det system, end de skulle til det gamle system. Fordi nu skulle de jo have nogen til at gå ud og sætte de der computer op i for dag forfra. Og så skulle de jo have en hotline, de kunne ringe til. Hele valgdagen. Det er faktisk dem, der har en valgdag. Det var ikke alle de valgtilforordnede, som ganske lige var så computer og så videre. Men i Odense havde man for eksempel simpelthen brugt 10% mere mandskab ved at lave elektroniske valglister. Men den elektroniske valglist er klart forbedring af valgets kvalitet for store valgsteder. Netop fordi man kan få fordelt, man ikke pludselig har meget lang kø i stedet og kort kø i dag. Så det er en investering, der kan være værd til. Men det var sådan ligesom, der var ikke nogen, der havde forestillet sig, at man muligvis skulle bruge mere mandskab for at gøre det på den måde. Det skulle bare være computer, så skulle man trykke på en knap, og så var det færdigt. Ikke? Og så er jeg spørgsmålet, hvorfor fanden er vi havnet i den her situation? Hvorfor kører det så fuldstændig rollen? Ikke? Og jeg har noget privat teoridannelse her i vores. Der var engang, hvor computer var meget nye. Og dem, der skrev programmer, de havde næsten alle sammen bogstaver bagved deres navn, sådan noget PhD og sådan nogle ting også. Og de var meget omhyggelige med at skrive deres programmer. Fordi der var ikke ret meget plads, at de skulle fylde, og de måtte ikke, og de skulle være, og så videre. Så vi havde en meget høj kvalitet af programmer, og vi havde en meget lille antal IT. Og mange af dem er man, om jeg så må sige, på efternavnsbasis med nu om dage, Kikstra og Navr og den slags ting. Så kommer mainframe-verdenen. Pludselig begynder man at have computere i alle mulige firmaer og styrelser og sådan noget. Og det er rigtig seriøse penge, vi taler om. Vi taler om det danske kildeskattesystem. Vi taler om alle Mærsks container, den slags ting. Serious business, og man tager programmeringen meget alvorligt. Den første danske bank, som lavede et IT-system, lavede 2
Og de blev holdt op imod den engelske dag. I en årrække. Indtil man var sikker på, at det her nymodens. Det skabte væsentligt flere IT-jobs, men det er stadigvæk, vi taler om meget få. Meget få danskere har på det her tidspunkt kendt med brugerbøger. Man kunne sikkert samle dem alle sammen på et meget lille tid. Så kommer der minicomputer og mikrocomputer. Nu begynder man at bruge dem til alle mulige underlige ting. Styring af pumper og sukkerfabrikker og hvad ved jeg. Og en af de slogans, der var omkring mini- og mikrocomputer, det er Everybody can program now! Og det gjorde de så. Og kvaliteten tager et klart styr på det. Fordi, det skal bare være færdigt, vi skal videre, den koster jo ikke noget, vi kan bare købe en mere, og så videre. Alle de argumenter. Og det er, hvor filmen knækker fuldstændigt, det er dotcom. Alle, der var i stand til at holde fingrene i nærheden af tastaturen, blev pølt. Og mange af dem blev. Og ingen af dem havde programmeret før. Noget omfang. Ingen af dem havde nogensinde hørt om versionsstyring, om unit-test, om den. Så programkvaliteten, den gik fuldstændig nedenover. Og antallet af jobs var jo enormt. Altså, men hver high school student, som havde jo mindst 3 dotcom aktier på væggen allerede. Ikke? Jeg har aldrig kunne finde et tal for, hvor meget større IT-branchen faktisk blev over de år. Der er ikke nogen, der tilsyneladende har sat sig ned og prøvet på at regne det ud. Præcis. Det er jo en anden historie, der gør det nok. Men mit foreløbige estimat, det er, at der kom 100-200 gange flere mennesker, der programmerede. Prøv at forestille jer, at det samme skete på tømmerfald. Hvad tror I, det ville gøre ved byggekvaliteten? Vi skal bare bruge noget træ. Okay. Sådan nogle sørger vi videre ud over stemmer. kvalitetsmæssigt var det en ren katastrofe. Så kom dotcom crashet. Det klarede problemet med beskæftigelse. og nu er vi så på en eller anden måde ved at prøve på banens vej op igen. Programkvaliteten er simpelthen stigende. Særligt over de sidste 2-3 år har man faktisk set, altså på Hacker News, på Reddit og sådan steder, har man faktisk konversationer om kvalitet af programmering. Det er faktisk noget, vi snakker om. Vi snakker om, hvordan skriver man bedre programmer. Vi har lidt om Agile var svaret på alting og sådan ting, men der er faktisk folk, der interesserer sig for, hvordan skriver man bedre programmer. Og der er folk, der lytter efter, hvilket er dejligt i den sammenhæng. Vi er ikke færdige med at luge idioterne ud nu. Vi møder dem stadigvæk, dem der har skrevet hele firmaets accountsystem i Excel-markbrugere og ikke dokumenteret noget som helst og sådan nogle ting. Men programkvaliteten er for opadgående nu, og sådan øjemålsmæssigt i løbet af et par år er vi tilbage, hvor vi var før dotcom crash. Sådan min egen personlige vurdering af det. Men den der tabte generation, det er dem vi slås med. Sådan et eller andet sted, ikke? Der skal nok være nogen, der sætter nogle årstal på engang. Men for den tabte generation, der er det helt ok, at computer, de skal bare genstarte en gang. Det må man bare gøre. Sådan gør computer, ikke også? Og printerdriver, de crasher operativsystemet. Det gør de bare. Det, sådan har det altid været, og sådan vil det altid være. Der er ikke noget videnskab, man kan gøre ved det. Sikkerhed, det er noget, man får ved at køre en virusscanner. Og så kan man, jo mere man betaler for, bliver mere sikkerhed for. 500 kroner om måneden virusscanner, det er bedre end 250 kroner. Og hvis ikke dit operativsystem har en virusscanner, så er det jo tydeligvis usikker. Programmering, det er sådan noget med Visual Basic og Excel-mark. Og spreadsheets, det er en slags database. Jeg har ikke helt forstået det der med transaktionssikkerhed, men det er nok bare mig. Og det hele virker. Vi hører om, at to mænd i en garage starter Facebook. Det er jo ren magi. Det her, det er aldersfordelingen af folketingsmedlemmer i Danmark. Efter det seneste folketingsvalg. Det er simpelthen den tabte generation, der har deltaget i Danmark. Og der sidder ingen IT på. Hvad er sort og krog i det? Han følger hun. Okay. Ja. Vi har simpelthen fået den værste IT-generation, der findes ved roret i Danmark. Og det er derfor, de kan sige ting som, vi skal have 1,77% af det offentlige budget, og så optimerer vi det hele ved IT. Ja.
magisk sovs, vi drykker ud over, og så siger vi et eller andet Harry Potter-agtigt, og så... Ikke også? Fordi det er fantastisk, hvad man kan vin til. Og så er der så en lille anden ting omkring den tabte generation, jeg har af. Og det er den her med, at man hopper på hver evig eneste forbandet mode-fænomen. Ikke? Åh, oh, vi er frelst! Ikke? Følg skoen, følg... og så videre, ikke? Men jeg vil så sige, at det er ikke noget nyt. Sådan har IT-branchen faktisk altid været. Der er hele tiden den næste store ting lige om hjørnet, som løser alle vores problemer. Sådan har det altid været, og sådan vil det åbenbart altid blive ved med at være. Indtil vi på et tidspunkt tager sammen og siger, hvad du har ikke drevet rundt i manesen af det her modefænomen. Måden at lave en god fortjeneste på, det er find på et eller andet aftryk. Så skal jeg have et godt navn. Agile, pair programming, extreme programming, et eller andet. Objektorienteret programming, hvad det er. Og så finder man en lille gruppe skide, talentfulde, dygtige mennesker og prøve det af med på et eller andet fuldstændig trivielt projekt. Vi skal skrive programmet, der løser kvadratroder. Og så skriver man en bog, og så påstår man bare, at det løser alle problemer, fordi vi har det her, og vi skal leve bare på det her lille studie, og det er fuldt perfekt, det løser alle problemer. Og så bare sætte bogen og udholde foredrag for store omkringninger, og så handler det om at nå tilbage til trin 1, før de opdager, at det ikke virker. Der er ikke nogen magisk løsning. Det er vi vist i rigtig mange år. Programmering. I 1975, der skrev Brooks The Mythical Man-Month, jeg tror, jeg har nævnt den her før. I 87 skrev han en paper, der hedder There is no silver bullet. Og desværre ikke, det er jo før .com, så der er jo ikke nogen, der har læst det. Vi ved også, hvorfor der ikke er nogen silver bullet. Fordi programmering er fandme svært. I 65 sidder Dijkstra og brokker sig over, hvordan man nogensinde skal kunne forestille, eller hvordan man overhovedet i det hele taget skal kunne forestille sig, at man kan programmere en computer med 64 kilo ord, eller måske 128 kilo ord. Det er der jo ikke nogen, der kan overskue. Og det her citat, som jeg elsker meget højt, det også. Hvis der var fælder, havde den indstilling, så gik det måske bedre. Nogle af de opgaver, vi giver os til at løse med computer, er enormt komplekse. Vi taler rask væk 1000 eller 10.000 gange mere komplekse end andre ting, vi gør i vores. Jeg snakkede med en, som har været i indkøbsafdelingen på The Electric Boat, som bygger atomkraftdrevne skibe i den amerikanske flåde. De har 1 million part numbers på det seneste hangarskib, de har bygget. Det er alt, hvad de har. Skide 1 million. Okay, nogle af dem det er så et stykke atomkraft. Eller et stykke atomreaktor, ikke også? Og andre af dem det er altså bolt, 1,5 tomme lang. Frivæskekernen, der er 1,8 millioner linje på ud. Og jeg ved ikke rigtigt, om man kan sammenligne varmenummer i et krigsskib med kodelinje, men jeg tror, der er mere kompleksitet i kodelinjen, der er i krigsskib, hvis det kommer dertil, ikke også? F-22, The Final Fighter. Ikke? 2 millioner linjer kode, og alligevel kvæler den piloterne, så de ikke får ilt nok. Den fejl kan de ikke rigtig finde, men det har nok noget med computerens styring af trykket at gøre. De blækker ud, fordi de får ikke ilt nok. Og indtil videre, der er man bare prøvet på at mørklægge sagen, det er nemmere end at prøve på at finde problemet. F-35 forventer, man skal have 8 millioner linjer kode. Man er kun cirka 50% færdig, men nu har man det mindste på at flyde til at flyve i et eller andet omfang. Jeg vil godt vede på, om det bliver et godt fly. Det vil jeg godt. Kan du ikke lige prøve at køre lidt, så? Nå. Der er også helt problemer omkring problemer. Der er jo nogen, der er fejlfri. Og noget af det bedste kode, der nogen har skrevet, det er koden, der er brugt i special. Det er noget af det kode, der har den laveste dokumenterede antal fejl. Og som Feynman går ind på et tidspunkt, så synes NASA, det er jo dyrt at kunne lave software i dag.
og prøvet på at spare på processen og sådan noget. Men altså blandt andet så har de her berømte fem computer space shuttles, hvor de fire kører den ene programkopi, og den femte kører en anden programkopi, som er lavet et helt andet sted end omkring. Og det er simpelthen for at være sikker på, at man har noget, der virker, som man kan komme ind. Og der taler man om cirka en fejl på 10.000 megapunkter. Det er deres dokumenterede rate. Meget længere ned, end de kunne tænke. Og det er med brug af hele arsenalet. Det er review og pair programming og beviser. Og de har brugt alt ved det. High quality code. Så noget, man ville kunne bruge for eksempel på et atomkraftværk eller i masseproduceret personbiler, der ligger man omkring 1-1000. Og så er vi det, vi der kalder normal release quality code, som ligger fra 15 til 50 fejl per 1000 linjer. Det skal gå galt, og det går galt. Men det siger noget om kompleksitet. Jeg kunne godt tænke mig, at vi fik indført en slags neoklassicisme inden for computerbranchen. Der ligger faktisk noget visdom, der blev fundet inden døgnkontraheden. Der var nogle folk, der havde tænkt, der var nogle folk, der havde eksperimenteret, der var nogle folk, der havde lavet forsøg, og faktisk fundet ud af ting, som kan bruges. Versionskontrol er ikke noget nyt, det er en af de første ting, som blev opfundet tilbage i 60'erne. Fordi hver liv kunne simpelthen kunne leve to i hvert fald hulkort dæk, man havde sin kode på. Vores bedste chance for at gøre det bedre på lang sigt, er en anden form for intentional programming. I dag, når man skriver et program, så skriver man, hvad man er nødt til at skrive for at compileren til at gøre, hvad man gerne vil have, den skal gøre. Vi skal nå frem til et punkt, hvor man skriver, hvad man har tænkt, at programmet skal gøre. Og så må compileren tage den derfra. Og det indbefatter også, at man måske skal fange i kildeteksten, i maskinforstået bare format, ting, som compileren egentlig ikke har brug for. Sådan så compileren kan bruge disse ekstra informationer til at se, om det er inkonsistent. Altså herovre sagde du den her hele tal aldrig kunne blive større end 100, og herovre ligger du 150 år i den. Du er helt styr på, hvad det er, du foretager. Men der er også masser af håndværk og teknik i det. Hele den der proces, vandfaldsprocessen osv., alle de der agile og scrum og alle de der ting, hvad vi skulle tage et lidt mindre modebaseret og kaste lidt mere arbejdstøjsbaseret syn på det og sige, hvad har vi faktisk, der virker, og hvorfor virker det, og hvornår virker det. Det er ikke det samme, man bruger, hvis man har et team med 12 mand, hvis man har et team med 200. Der er forskel på, hvad man gør. Og så skal vi altid smide prototypen væk. Det er en af Frederick P. Brooks vigtigste ting, han siger, det er, at når man starter på noget nyt, så det første, man laver, det bliver en prototyp. Fordi man aner ikke, hvordan man er ved at lave, man aner ikke, hvordan man laver sådan en, og man ved ikke helt, hvordan man skal gøre det. Og det første, det bliver en prototyp. Og så skal man smide den væk, og så skal man starte forfra på basis af det, man har lært. Man ender med at gøre det alligevel. Det kan godt være, at man shipper den til kunderne som version 1.0, og så betyder det bare, at version 2.0 bliver noget helt andet, når kunderne får det. Så får kunderne op på det. Prototypen skal altid smides væk. Hvis man laver en prototyp på rejsekortet, så er jeg sikker på, at der er nogen, der siger, at det her, det holder ikke mere. Hvis man faktisk havde kunnet gå ud og prøve det på Neobanen, eller hvad fanden ved, er det, hvem de skulle ud over. Det er lige ikke det lagt væk. Og så sidst men ikke mindst. Lad være at pisse rundt med ting, der er vigtige, hvis det virker. Som for eksempel det danske folketingsvalg. Hvis man kigger på, måler på det danske folketingsvalg, så er de så tæt på perfekte. Jeg ved hvad, det piller vi bare ikke med. En af de ting, jeg gik tillod mig, det var en meget sjov arbejdsdag. Det er over hvor meget, at folk ikke kunne opleve på video som helhed. Steffen Engberg var der. Og jeg var der. Og hvad hedder han? Damgaard var der. Det havde lidt meget sjovt. Altså fanden af formanden for IT-politisk. Niels var der også. Det var sådan meget sjovt. Det var sådan lidt også mod Rov et langt stykke af vejen. Men med Damgaard som den ældre distingverede gentleman, der bare nikkede lodret en gang imellem til det ene eller andet hold. Og en af de ting, jeg sagde, det er, at vi skal lige være klar over, at hvis vi ser pisse rundt med elektroniske valg, så er det kommunalvalget, det skal ske noget. Det er ikke folketingsvalget. Fordi folketingsvalget, hvis man kan manipulere folketingsvalget, så godkender man selv, at man manipulerer det. Det er folketinget, der godkender valget, man har. Så hvis man kan stjæle folketingsvalget i Danmark, så bliver man valgt, og så kan man sige, at det valg var godt nok. Mens kommunalvalget, der har vi
domstole og indenrigsministerium og politi og alt muligt andet, som ikke er påvirket af valgresultatet. Så hvis der går fuldstændig lort i kommunalvalget i Aarhus, og de demonstrerer i gaderne, så har vi nogen, vi kan stille der igen. Så var en fyr, jeg fandt ikke ud af, hvad kommunen havde været fra. Han røg helt op i røde fik. Der var ikke noget andet rent over kommunalvalget. Nej, altså. Men vi har det her meget, meget almindelige princip, som hedder, spis din egen hund. Hvis valgene bliver bedre, vil du stå på computeren, så er det klart, du skal tage fordelen selv først. Han var ikke vant til at blive grinet af, det tror jeg. Men altså, det er helt klart, at der sidder folk, der beslutter anvendelse af computer, som ikke har en skidt idé om, hvad det er, de forestiller sig. Der er lang vej. Vi skal af med det der IT-homeopati med, at vi skal bare have computer, så bliver alting bedre. Der skal videnskab ind. Man skal sige, prøv at høre her. I har 10 kroner per borger per år for at gøre godt med. I skal gøre det bedre end det. I skal gøre det billigere end det. Og hvis kommunen er altid involveret, så dykkes det aldrig. Der skal transparens, og der skal accountability. De skal ikke have lov til at begrave en skandale som IT, Polsag. Vi skal have Polsag frem i lyset, vi skal vide, hvad gik der galt. Hvor er dokumenterne? Vis os den kravspecifikation, vi ikke kunne forstå. Hver gang de bare begraver sådan et ude bagved, så finder vi aldrig ud af, hvad der gik galt, så bliver vi aldrig klogere. Og det kommer til at tage et massivt pres og få de ting frem i lyset. Det er ikke nok, der er en journalist, der ringer en enkelt gang eller tre og spørger. Der skal virkelig trampes op ad trapperne, der skal bankes på dørene og sige, vi skal have dem. Kom så med. Men det er også noget med at få nye projekter ud, som du siger, hvad? Inden I går i EU-udbud, så lægger jeg lige udbudsmateriale ud, så vi kan se det som borgere og se, hvad fanden det er. Det kunne godt være, at der sad en fyr ude i et sommerhus eller en vik, som tilfældigvis havde mere forstand på det, end jeg kunne sige, hvad det der står dernede, det koster 12 milliarder. Det er overhovedet ikke niveau af åbenhed, den danske administration indstillet. Hele det der offentlige SKI er meget imod, at der er nogen, der skal kunne se på de der udbud. Men det kan godt være, at måden frem, det er simpelthen at få lavet en havarikommission på IT-systemet. Ligesom havarikommissionen, som DSB ikke kunne slippe for. Lige så snart der var en sikkerhedsmæssig hændelse, så var havarikommissionen på banen. Og rygter vil vide fra folk, som sidder på samme gang som havarikommissionen, at da nyheden om den her bremseting over på Fyn, den kom ud, altså lød det sådan et yes! Nede fra en af de andre kontorer. Men det er kun rygten. men der må gøres noget, vi har ikke råd til at bruge IT på den måde, vi gør det. Hvis det var danske job, hvis pengene blev i Danmark, så er det fint, men det er det ikke. Det er penge lige ud over. Jeg kunne ikke blive. Det starter jo hjemme, ikke også? Det starter også med, at vi selv vil blive. Hvis ikke IT-folken er villige til at lære deres fejltagelse, så er der heller ikke nogen andre, der lærer det. Men nogen skal gå foran. Og det må nødvendigvis være også. Det var det politiske foredrag. Nu skal Gave lige have 8 sekunder til.